østen for månen. Og heldigvis var det samme dag, som sultanen var ude for at lufte sine nye snabelsko. Da han kom til pladsen, hvor pigerne dansede, blev han så betaget af deres dans, at han lagde en stor pose guldpenge i deres krukke. Mavedanserne blev meget glade, så de skyndte sig hen til guldsmeden og brugte alle pengene på de fine nye smykker, som de altid havde ønsket sig. Guldsmed, jeg vil gerne have nogle smykker. Ja, tak. De var så lykkelige, at de dansede hele vejen hjem. Men da de kom hjem, opdagede de, at de havde tabt smykkerne, så de skyndte sig at tilkalde nogle vagter. Vagter! Vi har stået alle vores smykker! Vagterne havde set nogle røvere løbe afsted med smykkeposerne, så de skyndte sig. Så løb de alle sammen ud i byen for at finde røverne. De fulgte røvernes spor helt ud til en hule i bjergene. Her lykkedes det vagterne at fange røverne. Røverne blev sat fast i byens kasjot, og vagterne kunne give mavedanserne deres smykker tilbage. Mavedanserne blev meget glade. Sultanen, som havde hørt historien fra sine vagter, besluttede at holde en kæmpe fest, hvor alle fra byen var inviteret med, også guldsmeden. Det blev en fantastisk fest, hvor pigerne dansede i 7 dage og 7 nætter. Siger vi tak til Mærkim, Isabella, Julie, Silje, Sofia, Nicolas og Rebecca.